bliver nødt til at tage væk et stykke tid. Prøv at se den her nøgle. Den skal du spise. Nogle gange så skal du man tale færdig først. Inde på banegården, der er der en taske. Den taske, den henter du og graver ned i skoven op ved mors hus. Man er godt begravet et andet sted. Ej, det glemte jeg. Han hedder John nu. Hvorfor fanden vil du ikke have Manfred mere? Altså, du kan jo ikke bare komme hjem, når du har været væk så længe, og så tror, at alt er det samme. Ja, John. Så er den dobbelt ved lænderen. Må du kraft. Med, hold kæft. Du ligner ham jo ikke engang. Du har ikke engang de rette briller på. Det er vi ved at spare op til. Stop det nu. Manfred, nu fortæller om, hvor den... Er den okay? Det er kun overfladiske skram. Men kan jeg så ikke tage med hjem? Hvis du sniger 500 mand ned i lommen på mig, så kan du bare tage ham. Dissociativ identitetsforstyrrelse. Altså, man kan ikke bare vælge sit eget navn. Jeg kan ikke bare kalde mig selv for Werner Kæmpepik. Altså, det skal afspejle i virkeligheden. Jeg forstår slet ikke, hvordan det er med mig. Folk er virkelig godt lide mig. Fordi du, John, du er sindssyg. Så skal du ikke lave bane med tosser. Det er faktisk et yderst validt psykiatrisk eksperiment. Skal du så spille for et rigtigt publikum? Nej, vi kommer spela från för massa bävrar. Hvad er det, Anker leder efter ude i skoven? Når man har en hemmelighed, så sætter man en rute. Lothar, svara mig ärligt nu. Har jag inte ljust hår? Och är inte mina ögon blå? Jamen,